alle sammen. Det er egentlig ved at være en uges tid siden, at det sidst var søndag i advent, den 4. søndag i advent. Men min fine pakke fra 3 Scoops her, den havde simpelthen forputtet sig. Jeg kunne simpelthen ikke finde den. Så det er først nu, den er kommet frem i dagens lys. Og jeg har jo lovet en unboxing her på YouTube af alle mine adventskalendere, så selvfølgelig skal I også have den her se. Selvom at mange nok har set den rundt omkring på sociale medier. Og selvom at jeg er, skal vi bare sige det, rigtig godt bagud. Så, vi kigger på den. Og jeg ved jo godt, hvad der er i, men jeg synes, den er så fin, så jeg synes, at vi skulle have en unboxing alligevel. Den ser sådan her ud i pakken. Der er noget lækkert papir, holdt i sådan nogle lidt mere pastelfarver. Den grønne der. Og så den her, som jeg synes er virkelig fin, i sådan en gul. Og gul er jo en af de helt store trendy farver lige nu. Så er det de her konfettier. Der er det her plate mønster. Jeg ved ikke, hvad det hedder på dansk. Det er helt væk lige ordet. Så er der det her, der ligner sådan noget maling eller akvarel på en eller anden måde. Vi har de her glade striber. En blå version af den, jeg havde lige før. Så er der konfetti i andre toner. Her i sådan koralfarvet, lyserød og grøn. Der er træstruktur. Jeg elsker. Så er der flere af de her fine, sarte, diagonale striber. Mere af det her akvarel-lignende i lyserød og i gul. Så er der blå træstriber, eller træstruktur. Der er en lyserød af det her mønster, med lidt gul og lidt grønt og lidt blåt i sig. Og så den her, som er sådan lidt koralfarvet i tonen. Mega fine mønsterpapir. Så er der en kuvert og en kortbase til et slim card. De her meget populære aflange kort, som rigtig mange laver lige nu. Der er enamel dots i klar. En af mine favoritter, den og sort fra 3 Scoops, bruger jeg enorme mængder af. Så det er dejligt med en pakke mere. Og det ved jeg, det kan man også købe for sig. Det er ikke kun noget, der er med i pakken her. Så er der stempelsættet her, som er alle de her skønne blomster, som blandt andet ser rigtig fint ud, hvis man sætter dem sammen som en buket. Der står altid glad og velfornøjet, altid med et smil i øjet, aldrig gnæven og aldrig tvær. Derfor fik jeg dig så kær. Og hernede, du er så smuk og dejlig. Virkelig fint. Og de her små blade, som man jo kan stemple på, hvis man har lyst til det. Eller lave til en del af buketten, og så lade dem stikke op rundt omkring. Mega fint stempelsæt. Jeg glæder mig til at begynde at farvelægge det. Og jeg ved ikke, om man kan se det ordentligt, men stregerne er ligesom sådan dobbelt nogle steder. Og det synes jeg blandt andet ser virkelig godt ud, når et stempel har den effekt, hvis man så farvelægger med akvarelfarver. Distressing eller Sig eller noget i den stil. Det giver det her lidt mere tilfældige look, og det kan jeg rigtig godt lide med den slags stempelsæt. Og så er der den her lille die, der står hurra, som er mega fin og passer jo perfekt i bredden på et kort. Så ja, det var sidste lidt forsinket adventspakke fra 3 Scoops. Og så vidt jeg husker, så tror jeg faktisk stadigvæk, at man kan være med i konkurrencen. Nu skal jeg lige se. 3 Scoops holder jo hvert år nogle konkurrencer i forbindelse med det her. Ja, du har helt indtil den 31. januar. Så hvis du har fået adventskalenderen, så har du helt indtil den 31. januar i forhold til at deltage i den. Og der er nogle regler heromme, hvor man skal dele det, og hvor mange lodder man kan få og sådan noget. Men
det var det. Tusind tak, fordi I så med. Glædelig baghjul. Og så må I bare have det rigtig godt, til vi ses igen. Husk, I må gerne både like og dele og kommentere og abonnere tingene her på kanalen. Det synes jeg er super dejligt, når I gør. Og jeg bliver så glad for det. Så tak for alle jeres søde likes og kommentarer. Nu vil jeg runde af, og så vil jeg sige god dag, og vi ses. Hej hej.